Det er onsdag aften, kort før klokken 9, den 31. juli 2024. Der er liv på Blågårds Plads på Nørrebro i det indre København. Selvom det er godt ud på aftenen, er temperaturen stadig omkring de 20 grader. Pladsen er indrettet med bar, caféer og trendy spisesteder. Og beværtningerne er ved at blive fyldt godt op af feststemte unge mennesker. Men det er dog ikke kun festglade unge mennesker, man kan finde her på pladsen. Stedet er også kendt som hovedkvarter eller epicenter for den forbudte gadebande Loyal to Familia, også kendt som LTF. Siden LTF i 2013 blev oprettet og satte sig på Blågårds Plads, har stort set ingen turde lave ballade her. Men det skal snart til at ændre sig. Hen over pladsen kommer en 16-årig dreng gående. Han er hvid i huden, iført Hawaii-skjorte, og så er han svensker. LTF-vagterne, som altid er placeret rundt omkring på pladsen, mistænker ikke, at drengen i Hawaii-skjorten udgør en trussel. Men så går han frem mod en af dem, tager en Glock-pistol frem, peger den mod manden og trykker på aftrækkeren. Mofibo Original præsenterer Lokket til drab. Når børn bliver legemordere. Skrevet og indtalt af mig, Sebastian Rikkelsen. Kapitel 1. Min ven Nedim. Samfundets skyggesider har altid interesseret mig. I mange år arbejdede jeg hos Københavns Politi, dels som betjent og dels som efterforsker. I sagens natur kom jeg i denne forbindelse i tæt berøring med mange former for kriminalitet og kriminelle miljøer, herunder banderne i København og omegn. I 2015 stoppede jeg som betjent og efterforsker i Københavns Politi, og har siden arbejdet med kriminalitet på en anden måde, nemlig som journalist. For min store interesse for samfundets skyggesider forsvandt ikke. Jeg ønskede fortsat at arbejde med bagsiden af det danske samfund og aktivt bruge min baggrund for politiet i min nye tilværelse som journalist. De seneste mange år har jeg afdækket mange grufulde drabssager og mysterier. Men i 2018 gav jeg et løfte til mig selv. Et løfte om ikke længere at beskæftige mig med banderelaterede emner. Historien om den svenske teenager i Hawaii-skjorten, som besøgte Blågårds Plads med en pistol i hånden en sommeraften i 2024, fik mig dog til at overveje at bryde det løfte. Men før vi vender tilbage til ham, før vi overhovedet forsøger at forstå, hvad det hele det handler om, så skal du møde min ven, kollega og tidligere bandeleder, Nedim Yassar. Altså, jeg sad jo tit og ventede på, at mine kammerater fik fri fra skole, så vi kunne mødes. Men vi vidste aldrig, hvad vi skulle lave, så vi begyndte at hænge op hen ved centret og begyndte at snakke med alle mulige mennesker, bare for at have nogen at snakke med. Vi følte sådan, vi var alene, og der er ikke nogen, der gad at kendes ved os, og vi var for slemme til normale mennesker. Det er på grund af Nedim, at jeg siden 2018 helt har undgået at beskæftige mig med banderelaterede emner. Her hørte du Nedim i en talk med Mino Danmark fra 2017, et godt stykke tid efter han selv havde forladt bandemiljøet. Men lad os starte fra begyndelsen. Nedim Yassar blev født i 1987 og havde tyrkiske rødder. Han voksede op i Grantoften som et socialt boligbyggeri i Ballerup. Allerede i 6. klasse stod det klart, at Nedim havde svært ved at indordne sig, da han blev smidt ud af folkeskolen efter at have angrebet en lærer. I Nedims barndomsunivers kunne man enten blive dranker eller gangster, og han havde tidligt i livet besluttet sig for, at han skulle være det sidste. Nedim Yassars kriminelle løbebane tog hurtigt fart, og han fik sin første dom som 17-årig efter et mislykket røveri mod en kiosk. Det var efter endt afsoning for den dom, at han blev en del af rockermiljøet, hvor han udmærkede sig ved at handle med hash og hælervarer. Som 25-årig kulminerede hans kriminelle liv, da han blev tiltalt og dømt i en sag om vold, afpresning og frihedsberøvelse.
Nedim har siden fortalt mig, at det var heromkring, at det begyndte at stå klart for ham, at hans måde at leve på ikke var holdbar i længden. Han var netop blevet far til sin søn, som gav hans liv et helt nyt perspektiv. Nu var et barn afhængig af, at han rent fysisk var til stede og ikke befandt sig i fængslet. Mens han sad i arresten, opstod ideen om, at måden at komme ud af bandemiljøet skulle være gennem myndighedernes exit-program. Han blev indlemmet i bande-exit-programmet og skulle her vende stort set hele sit gamle liv ryggen. Efter endt afsoning fik han færdiggjort folkeskolen, som han jo blev smidt ud af som bare 12-årig. Da Nedim blev færdig med folkeskolen, påbegyndte han og færdiggjorde han en HF og startede så på pædagoguddannelsen. Hans mål og ønske med pædagoguddannelsen var, at han ville bruge sine erfaringer til noget godt. Han vil gerne hjælpe kriminalitetstruede unge, som han selv engang havde været, med ikke at ende i kriminalitet. Nedim elskede at være på og stå i rampelyset. Han sagde derfor glædeligt ja, da han blev spurgt, om han ville være gæst i Radio 24/7's kriminalmagasin Politiradio. Og endnu større glæde skabte hos ham, da han senere blev spurgt, om han ikke vil overtage en værtsrolle i programmet. I 2018, da Nedim var 31 år og jeg var 35, kom jeg så ind i billedet, da jeg startede som medvært på programmet Politiradio. Med Sebastian Rikkelsen, Nedim Yassar og Marie-Louise Toksvig. I sidste uge havde vi besøg af Roxanne. Konceptet var enkelt og godt. At en tidligere kriminel og en tidligere betjent skulle diskutere og vende aktuelle kriminalhistorier, styret af en garvet kriminalreporter, Marie-Louise Toksvig. Sag om noget skyderi, og hun fortalte om, hvor voldsomt det har påvirket hendes søn og hele familien. Formatet var ikke nyt, da jeg kom til. Jeg overtog værtsrollen som den forhenværende betjent fra min tidligere politikollega og ven, Dan Bjerregaard, mens Nedim Yassar havde overtaget sin rolle fra den tidligere kriminelle Roland Møller, der i stedet gik hen og blev en succesfuld skuespiller. Nedim gjorde fra første sekund, jeg så ham, et kæmpe indtryk på mig, da jeg første gang mødte ham på Radio 24/7. Jeg var den nye dreng i klassen og var nervøs og spændt på at træde ind på radioen, hvor store mediepersonligheder med endnu større egoer gik rundt på gangene. Nedim havde tatoveringer på begge hænder og op ad halsen. På den ene hånd stod der MOB, som Nedim først forklarede stod for Money Over Bitches, men som han siden rettede til reelt stod for Men of Business. Og på den anden hånd havde han postnummeret på sit gamle kvarter. Han var karseklippet i siderne og havde længere, helt tilbagetrukket hår på midten. Og Gud hjælpe mig, om han ikke også havde et glasøje. Jeg fandt senere ud af, at glasøjet stammede fra en ikke særlig gangsteragtig fyrværkeriulykke, som skete, da han var 13 år gammel. En ulykke, der gjorde, at de andre drenge fra nabolaget kaldte ham Piraten. Nedim var stor, veltrænet og iklædt sorte bukser og sort dynejakke. Den samme uniform, som stort set alle andre bandemedlemmer bærer. Til min store overraskelse stod det hurtigt klart for mig, at denne mand, der udstrålede at være en hårdkogt gangster, var, ja faktisk den eneste, som tog varmt imod mig på radioen. Han startede med at give mig en stor bamsekrammer, hvilket jeg husker, jeg fandt pænt underligt, fordi jeg aldrig havde mødt manden. Men det løsnede ligesom hele stemningen og gjorde mig tryg. Han var selv relativt ny og må have forstået, hvordan jeg havde det. Fra det øjeblik klikkede vi, og vi havde det godt sammen. Så ja, fordi dybest set kan du sige, at hvis to mennesker, altså du og jeg, Nedim, det kunne se sjovt, ikke? Vi aftalte, at nu skal vi slås, ikke? Ja, så skal politiet kraftedeme ikke blande sig. Og så gav jeg dig sådan nogen lammetæv, ikke? Fordi du er jo blevet lidt blød om buen, ikke? Jeg får snart spiseforstyrrelse på grund af det. Og hvis ingen af os, så synes at det er noget, vi skal melde til politiet, eller noget, så er det vel... Altså, jo, men altså... Jeg ved godt, hvor du vil hen. Du er i saksen nu, Sebastian. Det er selvfølgelig ikke politiets holdning, det er okay, og det er jo vold mod hinanden, ikke? Ja. Så nej, det er selvfølgelig ikke okay. Jeg siger bare, hvis de gør det ude af syne, og der er ikke andre, der kommer til skade, så er det ikke mig, der kommer efter dem. Men Sebastian, selvfølgelig er... Der er også en grund til, at jeg ikke er politibetjent. Hvor... Der var noget sympatisk og lattermildt over Nedim, men jeg var også konstant bevidst om, at der fandtes en anden side af ham. En anden og mere usympatisk side, som han sagde, at han havde lagt bag sig.
det besluttede mig for at tro på. Vi to kunne næsten ikke komme fra mere forskellige baggrunde, end vi gjorde. Han fra ghettoen i en Københavns forstad, og jeg fra et middelklasse hjem i Rigskov uden for Aarhus. Der var så trygt, at det tenderede til at være kedeligt. Men det var netop forskellighederne, der gjorde vores snakke så spændende. Det vil jeg jo også få hos den der politiskole. Altså alle unge mænd har altid været i tvivl om, på et eller andet tidspunkt i deres liv, skal man være betjent eller kriminel? Jeg vil gerne være betjent, men jeg havde bare ikke karakter til det, eller hoved. Så jeg blev kriminel. Det var i hvert fald den karrierevej, jeg valgte, og som jeg var fast besluttet på, at jeg skulle opnå. Men det var ikke på grund af pengene? Det var mere... Det har aldrig været på grund af pengene med mig. Det har mere... Nej, det passer. Det har mere været den der med, at jeg vil gerne være noget. Jeg vil gerne have respekten. Jeg vil gerne have, at folk frygtede mig. Pengene kom jo først bagefter, jo. Nedim og jeg aftalte hurtigt, at vores parløb ikke bare skulle forblive inde på radioen. Både han og jeg fik kun symbolske beløb for vores arbejde med politiradio, og vi tænkte begge, at der måtte findes en bedre og mere bæredygtig måde at dykke ned i det kriminelle miljø på. Jeg havde på det her tidspunkt lavet tv i et par år, og spurgte Nedim, om det ikke var det, vi skulle prøve at lave sammen. Han var klar på ideen, for jeg nåede at tale færdig. Vi ønskede i et tv-program at tage temperaturen på det danske bandemiljø, og vil her blandt andet undersøge, hvordan de forskellige bander rekrutterede deres unge lærlinge rundt omkring i landet. Helt overordnet kunne vi godt tænke os at tegne et billede af, hvordan bandesituationen så ud i Danmark på det her tidspunkt. Nedim og jeg satte os ind i en bil, der var plastret til med kameraer og mikrofoner, og kørte et par timer rundt i Ballerup, hvor Nedim er vokset op. Af tv-produktionsselskabet, som skulle sælge ideen, fik vi at vide, at DR gerne vil have en programrække med mig og Nedim til DR2. Jamen, mig og Sebastian har fået en skør idé. Vi gerne vil forstå, hvad fanden der sker i Danmark. Og hvad der gør en persons karriere til kriminel. Det du hører her er optagelser fra vores køretur. Under køreturen havde vi en del tid, hvor vi var alene i bil. Her kom vi ind på Nedims baggrund og hans tidligere karriere og liv i bandemiljøet i Ballerup. Hvor længe har du egentlig siddet inde? Den længste dom, jeg sådan har prøvet at sidde inde, det var 2,5, hvor jeg skulle sidde 1,8 måneder. Ikke? Hvad var det for? Det var en frihedsberøvelse. Så nogle af dem, der var sammen med mig deroppe, de havde stukket personen ned i frihedsberøvet. Og frihedsberøvet betød ikke det at kidnappe ham, men det betød bare, at han kunne ikke komme ud af sin lejlighed, og han var fanget inde i sin lejlighed med os. Det var sådan noget, der var i medierne, var det? Jo, altså han var jo erklæret død eller sådan noget, og så lå han i respirator, og så kan jeg huske, min advokat blev ved med at sige til mig, det kan være, at det ender i mord, det her, Nedim. Det ser ikke godt ud. Og så kan jeg bare huske, at jeg bare bedte hver dag og tænkte mig, fuck mand, jeg skal ikke sigtes for mord. Og selv når han fortalte om sin kriminelle baggrund, var det på en underlig måde med et smil på læben. Han fik taget luften ud af alvoren. Måske som en slags forsvarsmekanisme, fordi han inderst inde godt vidste, at hans baggrund ikke var noget at være stolt af. Hvem ved? Hvad er det egentlig for en bande, du har været med i? Jeg havde min egen gruppering, den hed Los Gueros. Har du selv fundet på det navn? Nej, det var nogle fra Bandidos, der fandt på det for os. Vi havde jo sådan det lyder også meget banditersagtigt. Jamen, vi havde sådan skøre perker-navn, ikke? Jeg kan huske, vi ville kalde os selv Black Mecca og sådan noget. Og så begyndte mange af mine venner at sige sådan noget, jamen så kan vi ikke tage på toilettet i vores trøjer, og vi kan ikke ligge og knippe damer og sådan noget. Fordi vi havde en stor Mecca på trøjen, så okay, så måtte vi finde på noget andet, ikke? Men så kom Bandidos med en spansk udgave af den. Udover MOB og postnummer-tatoveringerne, havde Nedim også en tredje og lidt udtværet tatovering på sin ene håndryg. En skyggeagtig rest af Los Gueros-logoet. Nedim havde forsøgt at fjerne logoet med laserbehandlinger. Men det havde været så langsomligt og smertefuldt, at han havde givet op midt i processen. Nedim virkede glad. Tingene var begyndt at køre for ham. Han arbejdede som radiovært, læste pædagog og udkom snart med sin biografi Rødder, en bog han ofte nævnte,
som han havde glædet sig enormt meget til skulle udkomme. Men bag denne glade facade må der have ligget en underliggende frygt. For Nedim levede på det her tidspunkt med en overhængende trussel mod sig. Du sagde til mig, at jeg ikke måtte fortælle, hvor det var, du boede henne. Hvorfor vil du ikke have det? Det er fordi, det er en hemmelig adresse, jeg har fået. Hvorfor det? Fordi der er sket nogle ting til venstre, der gør, at nogle mennesker helst ikke skal vide, hvor jeg bor. Okay. Hvad er det for nogle ting? Har du været udsat for noget, eller? Et mordforsøg for næsten et år siden. Oppe i den lejlighed? Nej, det er en ny lejlighed. Hvordan var det mordforsøg? Jamen, han kom midt om natten og prøvede at stikke mig ned. Stod og bankede på min dør kl. 4 om morgenen. Så det var lidt af en oplevelse. Hvordan kom han ind i lejligheden? Nej, jeg havde heldigvis min dør, som lige så snart jeg åbnede døren, så kunne jeg se en stor maskeret mand. Og så jeg den her kniv. Altså først skulle jeg lige sådan, at det her virkelig, jeg troede jeg drømte. Jeg tænkte, fuck er det, der står der, ikke? Og så da jeg så kniven, så prøvede jeg at lukke min dør sammen, men så nåede han så at sætte foden for. Så vi kæmpede faktisk med den dør der. Jeg var glad for, at jeg havde den der. Når jeg kiggede på Nedim og spurgte ham om den her overhængende trussel, så havde han også her, for det meste, bare et smil på læben og sagde, rolig nu. Og det smittede af. Så jeg gik ikke rundt og var bange på hans vegne, og så absolut heller ikke på min egen vegne. Det virkede som om, at truslen blev negligeret af ham, hvilket smittede af på os andre. Jeg fortryder den dag i dag, at jeg ikke tog truslen mere alvorligt, end jeg gjorde. Jeg har en veninde, der flytter op i min gamle lejlighed. Hun inviterede mig til sådan noget housewarming. Ja. Og der kan man stadig se de der knivstik på døren. Nej, er det rigtigt? Men jeg turde ikke fortælle hende, hvad der var sket, hvorfor jeg var flyttet. Okay, det var også rimelig utrygt for hende. Ja, så jeg vil ikke sige noget, men jeg kunne se de der knivstik i døren. Okay. Så jeg tænkte, okay, de har ikke skiftet døren endnu. Men hvorfor var de efter dig? Var det noget? Ved du hvorfor? Nej, men jeg tror, det er fordi, at jeg har været ude og udtale mig meget om bander og sådan noget. Men jeg kan ikke vide det. Politiet siger også, at vi ved ikke, hvad grundlaget er. Okay, det så du ved ikke, hvem det er? Jeg ved ikke, hvem det er, og de har ikke anholdt nogen. Og... Ja, hvor ubehageligt, mand. Ja. Set i bagspejlet undrer mig over Nedims svar. Hvis nogen vil slå mig ihjel, så går jeg da stærkt ud fra, at jeg vil have en idé om, hvorfor. Det vidste Nedim ikke rigtigt. Alternativt valgte han ikke at dele det med mig. Okay, så du tænker rimelig meget over, hvad din sikkerhed, din egen sikkerhed? Det er jeg begyndt på igen. Jeg var jo begyndt at slappe af. I de første 3-4 år, der var jeg jo helt heroppe med sikkerhed, og hvem jeg snakkede med, hvem der havde mit nummer og sådan noget. Og så begyndte jeg at slappe af. Jeg tænkte, okay, nu er jeg begyndt at få en hverdag og få arbejde og skole og sådan noget. Og jeg tænkte, de kommer aldrig. Og så kom de sgu, når man mens ventede. Okay, så banderne, det er ikke noget at spøge med? De er sgu ikke for sjov. Det var på denne måde, at jeg for første gang rigtig lærte et tidligere bandemedlem at kende. Jeg føler, at jeg fik en fornemmelse af mennesket bag. Men det blev desværre et kort bekendtskab. Mandag den 20. november 2018, 5 dage efter min og Nedims køretur i hans gamle kvarter, er redaktionen bag Politiradio på vej ud til Hejrevej i Københavns Nordvestkvarter. Der afholdes receptionen for Nedims bog Rødder, en gangsters udvej. Op til receptionen havde Nedim været lidt mopset over, at forlaget ikke ville betale for en reception. Men han vil ikke lade den bagatel afgøre, om der skulle afholdes en reception. Han måtte bare selv stå for den. Nedim havde arbejdet som frivillig hos Ungdommens Røde Kors og havde igennem det arbejde fået lov til gratis at låne deres lokaler i Nordvest. Nedim havde tidligere sagt, at han ikke brød sig om at færdes på Nørrebro og Nordvest på grund af hans tid i bandemiljøet, der gjorde, at han følte sig truet i netop det her område. Den frygt virkede ikke længere til at bekymre Nedim synderligt, da han blandt andet havde lavet offentlige opslag på de sociale medier med information om receptionen og dens placering. Jeg ankommer til bogreceptionen sammen med Nima Samani, produceren på Politiradio for Radio 24/7. Til stede er også en god blanding af Nedims familiemedlemmer, venner
folk, der er trådt ud af bandemiljøet og bekendtskaber fra medieverdenen. Nedim starter arrangementet med at sælge sin bog til gæsterne. Og her virker det hurtigt til at gå op for ham, at de fremmødte vil ham til at skrive en lille personlig hilsen i hver af bøgerne. I min, skriver han: Kære Sebastian, tak fordi jeg kan kalde dig ven og kollega. Nedim Yassar. Vi fra radioen får prikket til Nedim og spørger, om vi ikke skal tage et fælles billede for at forevige Nedims store aften. Den er han selvfølgelig med på. Det er tydeligt, at det hele virker til at være en uvant situation for Nedim at være i. Det hele er så dejligt Nedim-agtigt. Forstået på den kærlige måde, at alt virker kaotisk og totalt uplanlagt. Nedim tager sig enormt god tid til at tænke over, hvad han skal skrive i hver enkelt bog, og det kommer som et chok for ham, da flere begynder at råbe: Nedim, du bliver nødt til at holde en tale, det er din bogreception. Og i Nedims ånd, så smiler han bare og siger okay. Han har ikke forberedt noget, men begynder at improvisere og takker blandt andet mig og forlaget People's Press. Det kan være lidt svært at høre, hvad han siger her, men det han siger, det er: Jeg vidste ikke helt, jeg skulle holde en tale. Jeg har ikke skrevet noget. Det har været godt at samarbejde med dig, Sebastian. Jeg synes, det er fedt at lave politiradio med dig. Du er en god kollega. Og People's Press, tak fordi I vil lytte til min historie og udgive den. Forfatteren til bogen og hovedverden på Politiradio, Marie-Louise Toksvig, holder en kort tale, hvor hun takker Nedim for hans mod ved at fortælle sin historie. Det er tydeligt, at Nedim denne aften er pævestolt. Og for mig virker det faktisk som om, han er tæt på at være lykkelig. Udgivelsen af hans bog er en stor milepæl for ham. Noget han havde talt om længe, den skulle give ham en platform at fortælle sin historie fra. Det havde taget Nedim og Marie-Louise cirka 2 år at skrive bogen færdig, så den havde været lang tid undervejs. Han havde ofte sagt: Nu kommer min bog snart. Nu kommer min bog snart. Altid med en enorm stolthed i stemmen. Omkring kl. 19.30 lakker bogreceptionen mod enden. Jeg er sammen med de 3 andre kolleger fra radioen, og 3 af Nedims venner de sidste, som forlader receptionen. Vi går i samlet flok, sammen med Nedim, ud fra festlokalet og ned på Hejervej. Her giver jeg Nedim et kram og siger tak for i aften. Så går Nima og jeg hen mod min bil, mens resten af redaktionen går den anden vej. Vi sætter os ind i min bil og kører glade og ubekymrede væk fra stedet. Et par minutter efter jeg er gået, går Nedim alene hen mod sin bil, som han havde købt ugen før. Han sætter sig ind i bilen. En hætteklædt mand går op til førersiden af bilen og skyder 2 gange ind af sideruden. Da jeg kort tid efter kommer hjem fra bogreceptionen, får jeg de her pop-up-beskeder fra nyhederne på min mobil om, at der netop har været et skyderi ude på Hejervej. På de her push-beskeder kan jeg se billeder, hvor politiet har trukket deres karakteristiske rød-hvide afspærringsbånd ude foran det sted, hvor jeg netop har været til reception. Jeg får med det samme bange anelse om, at det er Nedim, der er blevet skudt. Jeg starter med at ringe til ham. Han tager ikke telefonen, så jeg ringer til en tidligere kollega fra politiet, som er på vagt, og får her bekræftet, at mine bange anelser holder stik. Det er Nedim, der er skudt. Men min kontakt i politiet ved dog ikke, hvordan hans tilstand på det her tidspunkt er. Jeg sms'er og ringer rundt til de andre kolleger fra radioen, som også er ved at lægge 2 og 2 sammen, og vi beslutter os for samlet at tage ud til Rigshospitalet. For at fortsætte med at lytte til denne lydbog gratis, klik på linket i beskrivelsen